sammen nogle ufattelig dygtige og søde dansere, og damer for den sags skyld. Jeg kunne godt tænke mig, at I lige nu danser, som var I til fest. Go! Woohoo! Freak out! Jeg vil gerne danse, eller se jer danse, som var I danset under vand. Hvordan bevæger man sig under vand? Jeg vil gerne se jer danse som cheerleader, når de står og hæpper på et fodboldhold. Woohoo! Jeg vil gerne se jer danse, som dansede I på glas. Krabber! Ellers så på krabber, ja. Og så kunne jeg godt tænke mig at se I svævede op i skyerne. Ja, super godt.